Slup, Max, slup. Slup. Hvor har den? Tag her nogle billeder af mig, så tag sådan nogle pose-billeder. Hej. Tag sådan nogle posebilleder. Står og vokser. Væk med mig, Max. Nej. Jeg skal have sådan nogle pose-billeder. I øjeblikket har jeg røven af Barney. Eller er det Max? Nej. Har jeg røven af Barney? Lige over dit hoved, Pet. Nej, tag mig. Og hvor er du lækker. Hvor er du lækker, Pet. Tag nu billedet. Hvad? Tag billedet. En filmer. Du kan ligge og slange dig rundt. Så lægger jeg dig på nettet bagefter. Man kan se, hvor lækker du er. YouTube. Nu fast, du er kæft, mand. Vil du mærke det der ude af kæfteklub? Nej. Det er godt, Max. Stik af. Jeg spiller rundt. Så står han bare og kigger. Enfoldig. Attack. Meget enfoldig. Barney indtager den afslappede position. Og det kan godt Så nu være. hjælper du mig ikke. Nej, sådan. Og hvad siger du? Nej, jeg kommer bare til at kæmpe. Bare det ligger der. Der er ikke en chance, det er jo synd for Max, han glider jo. Ja, jeg hjælper mig. Sådan, nu sker Det det. hjælper jeg bare. Giv mig. Det bliver bare godt.